Næste station, Vejle. Lad os da. Ja. Vi går med en anden skole. Ja. I Vejle kan der opnås forbindelse til Struer via Herning. Toget kører klokken 18.02. Hvordan skal man være søskende? Ved I det? Man skal holde sammen. Ja. Og man skal hjælpe hinanden, når man har brug for hjælp. Gør I så det? Ja. Jeg hjælper alle mine brødre. Du hjælper dine brødre? Jeg arbejder for at gøre dem glade. Det gør jeg også. Nogle gange. Nogle gange kan de godt drille. Ja. De driller. Ja, nogle gange så slås vi, fordi at vi sur på hinanden, og nogle gange så slås vi for sjov. Ja. Og Jesper, han går altså bare, når vi er sur på hinanden, så Jesper, han går bare forbi nogle gange, og så slår han os. Altså giver han også nogle gange et kram eller et kys? Ja. Mange det gør han tit på mig. Det gør han tit for dig? Han kysser tit for dig? Ja, især i nakken. Okay. Ja. Fordi jeg er lige blevet klippet. Kysser I også jeres venner i nakken? Nej. Så brødre, det er også nogle, man kysser? Ja, og krammer. Hvad er det allervigtigste for dig i forhold til at have søskende? At jeg ikke er helt alene. Om alle de problemer, der har været. Jeg synes, det er dejligt at have brødre. Eller søskende. Jeg har jo egentlig kun brødre. Hvad gør man som søskende? Man har hinanden. Ja. Man kan være sammen med hinanden. Med min lille søster, så kan jeg lave alt muligt. Vi hygger os og ser film, eller jeg kilder hende, eller så kan vi bygge en hule, eller sidst jeg var hjemme, eller for noget tid siden, da jeg var hjemme, så sov hun så lavede vi sådan et telt. Så slog vi telt op, og så sov hun inde i teltet, og så sov jeg udenfor, fordi jeg kunne ikke sove inde i teltet. Du forstår? Ja, inde i stuen. Men jeg skændes også rigtig meget med dem, og jeg kan blive rigtig, rigtig sur på dem. Ja. Hvad gør du så, når du bliver rigtig, rigtig sur? Så slår jeg dem. Slår du dem? Ja. Men hvad så, når du bliver rigtig sur på andre mennesker, slår du også dem? Men du slår dine søskende? Ja. Hvordan tror du, det kan være? De slår også mig. Altså, søsken, man skal jo være sød ved dem selvfølgelig, man skal ikke skælde dem ud hele tiden. Men man må også gerne skændes med dem en gang imellem. Fordi jeg har det sådan, hvis man skændes med folk, viser det jo også, at man holder af dem. Ja. Men det er hele taget noget, de har sådan, det kan jeg i hvert fald huske mig, jeg har brokket os rigtig meget over, det var lidt yngre. Det der med, at man ikke rigtig får lov til at skændes, eller sådan, det der med, at sådan, når vi selv, fordi, og vi har virkelig ikke skændtes ret meget, men når der så en gang imellem, at når vi så har skændtes, har det været over fuldstændig åndssvage, ligegyldige ting, og bare sådan lidt ordkløveri, tror jeg i virkeligheden. Jeg kan bare huske, at vi nogle gange har siddet sammen og virkelig brokket os over det der med ikke bare at få lov til at skændes færdig og være nederen, og det der med, at ja, det skaber dårlig stemning, men hvorfor må man ikke det? Det er jo også en del af det. Eller sådan, at det at være søskende og skulle gå så meget op og herned af hinanden, eller sådan. Tur? Nej, jeg er ikke så. Du er nede, tur eller noget. Er du sur? Det er oftere, at vi to bræser hinanden, end at du bræser af Sofus eller Vilas. Er det ikke det? Alligevel, det er det måske ikke. Jo, det ved jeg ikke. Det er i hvert fald virkelig sjældent, jeg bliver sådan på den måde sur på Sofus og Vilas. Synes jeg. Jeg tror også, det er noget med, hvor meget man er sammen med dem. Ja, fordi bare, altså, jeg tror, jeg skændes mere med Sofus og Vilas, end du gør. Ja, det tror jeg også. Og du også, og det er jo bare fordi, jeg er mere sammen med mig. Helt klart længere tid, så jeg tror, helt klart. Så giver det også meget god mening, at jeg skændes mere med dig, end med Sofus og Vilas, eller end med det. Det er heller ikke, fordi vi skændes ret meget sammen. Eller vi skændes ikke, i virkeligheden. Ja.
sker ikke ret til, at vi kommer forskelligt. Nej, det er på den måde. Vi kan blive irriteret på hinanden. Altså, hvis vi så gik 3 meter på hinanden, så var det altså dig, der satte tempoet. Nå, ja. Ja, så det var mig. Jeg bestemt. Ja. Det var ikke noget der. Og det mener du? Hvad? Altså, det er sådan ikke bare noget, du siger. Med et snærter i. Men nej, det er nok rigtigt. Men så vi gik jo ikke i samme tempo. Specielt. Nej, men vi endte med at gå i samme tempo. Ja, jeg gik i dit tempo. Nå ja, men i stedet for at den ene af os rettede os ind efter den anden, ved siden af den anden, så sådan indrettede den ene så efter den anden. Nej, det endte med, at jeg sådan startede med at gå stille og roligt for at se, om du kunne sådan følge med, eller gøre det lige så langsomt. Og når du så var 3 meter bagud, så begyndte du. Så måtte jeg hellere følge lidt med. Det er nok rigtigt. Nå, I er ikke begyndt at spise nu? Fint. Fint. Du sagde simpelthen så mange sjove ting på den tur, Astrid. Du sagde også en morgen, da vi sad og spiste, så sagde du til Linnea. Eller så sagde Linnea, du spiste pandekager, sagde Linnea. Nå, Astrid, er det nogle gode pandekager? Så sagde Astrid, ja. Var du bare streng? Så sagde Linnea, hvad? Jeg spurgte bare, om det ikke var nogen gode pandekager. Så sagde hun, du sagde, jeg var en tuske. Hvem skal du afsted med? Det ved jeg faktisk ikke helt endnu. Det er sådan en detalje, jeg ikke har taget stilling til. Minor. Altså, det plejer jeg aldrig. Jeg plejer altid bare sådan at lige sådan en uge inden sådan ringe rundt. Sådan, hey, skal du på må jeg ikke gå i jeres lejr? Sådan, jo, helt sikkert. Ja, hvor hyggeligt. Nej, jeg elskede. Vi boede i sådan... Så først boede Lene, Ida og Mies mor i Helsingør, og min far boede i sådan en lille treværelseslejlighed i Humlebæk, da mine forældre blev skilt. Og så flyttede Lene ind i den lejlighed, og så kom Ida og Mie sådan en gang om ugen eller sådan noget og spiste aftensmad. Og det var bare highlight of the week. Det var bare det fedeste i verden. Ja, jeg var 8, ikke? Så jeg har tænkt meget fra start af. Tænkt sådan, ja, det her er så fedt. Eller sådan, ja, hvornår skal vi se dem igen? Eller sådan noget. Men det har jo været... der har jeg nok ikke gjort mig så mange tanker om, hvad det hele var. Eller sådan, jeg kan bare huske, at jeg mødte Lene, og hun havde langt rødt hår, og jeg tænkte, det er fantastisk, eller sådan, hun er meget sød, og sådan. Og så kom I også, og så var det vildt fedt. Jeg har aldrig haft det sådan. Jeg havde det sådan den vildeste dag. Jeg havde det så fedt. Og Ida og Mie kunne spille guitar. Og så kunne vi sådan en, hvad var det, sådan en reklame? Hvis man nu fik en pille, og man blev helt musestille, så kunne man så skifte abonnement. Og så sad vi sådan, og den spillede vi så for vores forældre. Og jeg havde det så vildt. Jeg kan huske, Ida har sagt, at hun var sådan, hold op, så er der børn. Eller sådan, hun havde synes, at det var lidt sådan, og jeg var sådan, vi spiller den igen, og igen. Ej, var det sjovt, vi skal fortsætte. Ja. Altså, så nu har min far haft flere, han har haft 3-4 kærester, efter han blev skilt fra Ida og Mies mor, som også har haft børn, hvor jeg har rejst i Vietnam og været på Bornholm og sådan nogle sommerferieture med dem, hvor det har været meget sådan presset ned over hovedet. Nu skal I have en relation. Nu skal du da på et værelse med hende her, som skal være din nye søskende, eller sådan. Hvor altså går man totalt i kontra, eller sådan. Jeg har ligesom en familie nu, som ikke skal... Eller sådan, og det er sjovt. Jeg gider ikke flere af dine juleleje. Eller sådan. Er det hjemme hos din mor? Det er... Det der hos mor. Okay. Er det samme sted, hvor I altid har boet? Boede din far også der før? Nej, det var Bryllupsvej. Okay. Så flyttede I? Ja. Flere omgange? Ja. Mange gange har du flyttet? 5 gange eller sådan. Hvad synes du, Nora? Hvordan er det for at komme til at bo som en træ? Er det sjovt? Hvordan er de sjove? Du må lege med. Ja. Det er rigtig sjovt. Så de driller ikke dig så meget, som de driller hinanden? Nej. Han er sød og ejlig. Det er ligesom de der to altså. Nå. Og ja. Jamen, du er ikke sød og ejlig. Jeg er. Synes du også om? Ja.
Er I sådan på en måde en slags søskende, eller er I ikke en slags søskende? Ja. Tænker I på det på den måde? Eller tænker I mere inden I der bor her sammen? Det er forskelligt. Ja. Nogle gange, når der er gået en uge, hvor jeg kan snakke specielt om dem, så tænker jeg ikke sådan, at de er sådan familie, men når der er gået sådan en uge, hvor vi har været sådan sammen, så tænker jeg sådan, så er vi sådan en familie. Okay. Håber du, der kommer flere børn, end den I skal have nu? Nej. Nej, vi er mere end rigtigt. Okay. Ja. Så har du også... hvis folk spørger dig, hvor mange søskende du har, hvad siger du så? Ja, så siger jeg har 6 mindre søskende. Eller jeg får nummer 6, men så har jeg også 2, som ikke helt er min familie. Ud af de 6? Ja. Har Victor og Gustav og Olivia været hjemme og besøgt dig hjemme hos din mor? Nej, jeg har heller ikke været hos deres far. Nej. Er det noget, du kunne tænke dig, eller? Jeg kunne godt prøve at se, hvordan... Jeg kunne godt tænke mig at prøve at se, hvordan de boede. Ja. Deres far. Ja. Har du sagt det til dem? Ja. Det kunne du spørge dem om, eller hvad? Eller ville det virke mærkeligt? Ikke mærkeligt. Okay. Så det er ikke lige noget, du tænkte at spørge dem om lige nu? Nej. Jeg tror, jeg spørger, når jeg er blevet 8 år. Okay. Hvad skete der i weekenden? Distortion? Ja, nok distortion og sådan noget. Var du i går? Nej. Nå, okay. Ej, det var virkelig fedt. Hvor var du henne? Jeg var omkring sådan Hans Torv, Elmegade. Ja. Sådan noget. Der var så mange mennesker. Jeg synes også, der er noget mere street cred i at sige sådan, at vi bare har valgt hinanden. Ja, det har vi faktisk. Ja. Det er virkelig ikke blevet tvunget. Der er slet ikke noget blod. Nej, det er faktisk rigtigt. Jeg har haft mange. Men det er også sådan, jeg plejer at forklare det der med, at de er ikke på nogen måde biologiske, og far og deres mor har ikke kontakt med dem, det der med, at vi er opvokset op og har nogle relationer, og det er sådan. Ja. Jeg har været enebarn i 7 år, ikke? Og så fik jeg min lille søster Julie, som jeg jo ikke boede sammen med. Så jeg var stadig sådan, altså hverdagsenebarn, kan man sige, ikke? Fordi jeg så kun Julie, altså hver anden uge, ikke? Hver anden weekend. De der typiske enebarns ting, som man jo, altså kan man sige privilegier, som man nyder, det havde jeg jo stadigvæk. Fordi jeg stadig var alene med min mor, ikke? Jeg var min mors eneste barn. Og hvor gammel var du der, før hun fik nye? Hun fik den første, da jeg var 10. Ja. Så jeg har været enebarn meget. Ja. Tror jeg lidt liv. Altså, jeg er jo han er der jo ikke så tit, men så det er jo ikke altid, det er lige sammen, men jeg er ikke ligefrem enebarn, men jeg bor alenebarn, kan man sige. Du bor alenebarn? Ja. Altså, det er jo ikke altid, han er der, kan man sige. Så er det jo også lidt. Så lidt ligesom at være enebarn, men jeg har jo stadig mit, som nogle gange er der. Altså, hvis vi alle 3 er der, så kan det godt blive sådan meget legende skytter og sådan noget der. Lidt vildt. Hvis det bare er mig og Mikkel, så er det meget mere afslappende. Hvis det kun er Mikkel og Magnus, så er det sådan meget computeragtigt. Men ellers så kan det godt være en blanding, hvis vi alle 3 er der. Ja. Sådan lidt både og. Fordi Mikkel kan godt lide at slappe af sammen med mig. Og han får altid lov til at ligge op med mig. Det er forskellige måder, du er sammen med Magnus, i forhold til, hvordan du er sammen med Mikkel. Meget. Til, ikke? Ja. Magnus er jo meget ældre. Altså, det er slet ikke på samme måde overhovedet. Ja. Det er sådan meget mere venskabsagtigt med Magnus, og med Mikkel, der er det meget mere tryghed. Altså. Ja. Det er ikke så familieorienteret med Magnus. Og hvad er sådan noget familieorienteret så? Kærlighed, ja. tror jeg. Hvad så når Frida kommer hjem, og så savner hende, hun har været væk?
Men jeg lægger ikke mærke til det, når hun... Ja, men jeg lægger ikke mærke til, at hun sådan rigtig er væk. Det er kun, når hun kommer hjem, at jeg så har savnet hende. Altså sådan... Når du ser hende, så kommer du tanke om det? Ja. Hvad gør du så? Krammer du hende, eller siger du bare hej til hende? Eller? Hold præcis. Jeg krammer hende. Også når jeg kommer hjem nu, så krammer de mig rigtig meget, og Svea, hun kravler hele tiden op til mig. Sådan. Ja. Så det er lidt anderledes. Tror du, hun savner mig? Det tror jeg. Altså med Sixen nu, så han også? Altså mig, når jeg kommer hjem? Nogle gange får jeg nogle rigtig store krammer. Ja. Det er rigtig hyggeligt. Det er lidt bedre end før. Vita, skal vi lave pointsystem? Jeg vil gerne. Hvordan? Skal vi gøre det? Det er bare lidt lang tid. Ja, lang tid? Ej, det er det samme. Det er fordi 12, det er helt overnaturligt god. Ja. Så altså, det er meget, meget bedre. Altså, det er et pointsystem, som bedømmer, hvor god jeg er til at køre cykelvogn. Ja. Ja. Og 12, det er mega meget overnaturligt. Bedre end min far. Meget bedre. Og bedre end din far? Jeg synes, det er lige akkurat bedre end min far. Og så 10, det er min far. Og fra 10 og ned efter, så er man bare ikke lige så god som far. Men det er Alma her, på en ferie i Italien, tror jeg, vi er. Og Alma er din lille søster? Alma er lille søster, ældste lille, eller nej, næstældste lille søster, ikke? Men sin far? Yes. Det her det er kun søskende. Ja. Alle søskende undtagen Merle, som ikke var født på det tidspunkt. Og så er der, ja, mig selv der. Og ved siden af, det er faktisk Vilas, selvom han ligner lidt en pige der. Og Estrid i baggrunden. Det er meget hyggeligt, fordi det er sådan søskende fra forskellige steder. Og hvem har vi der? Det er Sofus her og Alma. Så igen, det er også ligesom på kryds og tværs. Jeg synes det er hyggeligt at have dem sådan... Det er også ligesom sådan, det er lidt så kan man se, hvem er Freja, og hvad er hendes familie, og sådan... Så er det billeder af mine søskende, jeg har oppe på væggen. Eller sådan, det er helt klart det. Men jo, jeg synes, det har været hårdt, det at skulle være, hvad skal man sige, Freja 2 forskellige steder, og være... Man kan sige, det at være del af en familie, det handler også rigtig meget om, at man et eller andet sted når til et punkt, hvor man, hvad skal man sige, mere eller mindre tager hinanden for givet, eller, og ikke i den negative forstand, jeg ved bare ikke lige, hvordan jeg bedre skal sige det, men sådan, hvor alle hører lige meget til det, i den familie, man nu er i. Og der kan jeg da godt mærke, og jeg tror ikke, at man kan undgå det, men at som den, som rykker frem og tilbage, der er man bare lige lidt, man hører lidt mindre til, end alle de andre gør. Hvad nu hvis jeg siger, de er ikke vendt tilbage endnu, eller jeg har ikke kunnet færdigt se det her? Fletter I dit hår? Og man tit fletter hendes hår? Nej, ikke så tit. Det er heller ikke sådan så tit, jeg har tid. Derovre, der har man tid til lidt mere. Ja, der nyder man også lidt mere weekenden, i stedet for hele tiden at skulle lave noget. Så det er lidt mere sådan weekend, når man er her? Ja. Ja. Det er måske ikke mere. Derovre, der skal man tit rydde op på sit værelse. Så. Ja, så. Det gør ikke så meget her. Ej. Ja, tak. Hej. Nej, der vil jeg ikke sige. Jeg sad ude sidst. Ja, det kan jeg også. Jeg skal sidde ude. Godt, jeg sad ude sidst. Det er overhovedet ikke færdigt. Jeg sad ude sidst igen. Nej, lige nu. Nej, det er da ændret med sidste gang. Ja. Det kan man da ikke bare sige, når jeg sidder ude. Ja, jeg sad der sidst. Det er da bare fint, men jeg sad der sidst jo.
sådan altid at følges, men I følges altid ad, ikke? Altså sådan, så når I er her, så bor I her alle tre, og når I er hos din far, så bor I der alle tre. Synes du, det er en god ordning, eller har du nogensinde tænkt på, at I kunne være sådan? Nej, men det er faktisk noget talt lidt om, det jeg alene kommer derover. Altså sådan 2 eller 3 dage før de andre kommer. Ja. Det, kunne du tænke dig det? Eller? Ja. Har I fået et værelse, eller hvordan er jeres? Ja, vi har fået et værelse, alle tre i samme rum. Okay. Hvordan er det? Det er ikke specielt godt. Gustav, han snorker og sådan noget. Er der så sådan en køjeseng, eller hvordan? Olivia, hun sover på en madras, man kan køre ud af hende. Nede på gulvet, så sover jeg sådan lidt oppe, og så sover Gustav øverst oppe. Okay. Hvor stort er værelset så? Mindre end det her. Okay. Faktisk havde det været sådan lidt mening, at jeg skulle have mit eget værelse. Okay. Måske, men så blev det lavet til kontor. Nå. Er I så meget ude i stuen i stedet for? Ja, vi er meget mere nede og i stuen. Ja. Okay. Bruger I så mere tid sammen, når I er hos din far? Olivia sidder inde på kontoret for Lilles kontor og spiller computer. Gustav sidder nede i stuen og spiller computer. Og jeg ser tv. Kunne du godt blive lidt træt af dine søskende nogle gange? Ja. Men det er sådan meget hjemme hos far, når de ikke har noget at lave. Så er det irriterer Victor. Eller irriterer Olivia, eller irriterer Gustav. Kan du også blive træt af dem herhjemme? Det er sagtens. Hvordan så var det okay at gå herind og lukke døren og så sige så, måske jeg så lige... Ja. Hvad skal du lektier, så går den. Siger du så nogle gange, at du skal lave lektier, selvom du ikke skal lave lektier? Eller? Yes, så sidder jeg til. Det her, det er det sætler, så det er opgradering. Hvem spiller du så med, når du spiller det? Jonathan. Jonathan. Anne-Marie. Okay. Hun var far. Er det noget af det gode tid, I har sammen, når I for eksempel sidder og spiller det? Det er ret fedt. Det var også en time, 2 timer. Okay. Jonathan har et fast svar. Ja eller nej. Så hvis han ikke gider nej, så kan jeg ikke få overtalt ham. Så spørger jeg Marie, og hvis hun ikke gider, så spørger jeg far, spørger mor, og de gider. Okay. Der skal være 3 i det. Okay. Hvad med Inge-Marie? Kan man godt lidt mere foretale hende, eller hvad? Hvis der er... Au. Det er også lidt ligesom nej eller ja. Okay. Så kan man ikke rigtig få overtalt hende. Okay. Noget mere på dit værelse. Ja. Får du lov til at være inde på hendes værelse nogle gange sammen, ikke? Er det ligesom hendes, så der er ingen adgang derinde? Ja, adgang forbudt. Altid adgang forbudt? Ja. Det eneste tidspunkt, jeg kommer derop, det er, når jeg skal op og sige der med. Okay. Så banker du på at gå ind, eller hvad? Ja, så banker jeg på at sige, at hun kommer ind. Eller vent lige lidt. Nogle gange sidder Inge-Marie inde hos Jonathan. Okay. Men så selv bare snakke, eller selv lave hvad det er? Sådan. De ser fjernsyn og spiller computer. Så Jonathan ser lidt fjernsyn og spiller computer, imens Inge-Marie til fjernsyn og ser på Jonathan spiller computer. Tror I, jeres brødre, det er nogen, I vil have noget at gøre med hele jeres liv? Ja. Ja. Og Andreas, Mads, han har sagt, at han vil give os en tur hele verden rundt, når vi bliver store nok. Wow. Så han vil købe et krydstogt. Og så hele Amerika rundt. Så det vil han gøre med sine brødre? Ja, så han har tænkt sig at købe et krydstogt. Og så når vi bliver store nok, så kan vi rejse hele vejen rundt. Så kan vi være i alle stater i Amerika, alle 50. Men jeg vil sige, når han flytter hjemmefra, så vil jeg en gang om måneden komme over, så kan vi lave mad sammen. Det har vi snakket om, at vi skal have en gang om måneden, hvor vi tager alle vores søskende hjem. Vi har kun på en gang. 1 eller 2, ikke? Men på en gang så laver vi mad og sådan noget. Det vil være så hyggeligt.
så kan man også bare stå der og snakke, eller snakke, eller sådan noget. Og så kan man spille spil bagefter. Det er fint. Hvordan tænker du sådan det lange perspektiv? Hvordan ser jeres søsterforhold ud om 10 år? Altså jeg forestiller mig egentlig lidt, at jeg stadigvæk ser dem rigtig meget. Men samtidig ved jeg godt, at det måske ikke er realistisk, fordi at når man bliver, eller det sker bare for de fleste søskende, at de begynder at snakke mindre og mindre med hinanden. Og specielt fordi der er så mange, kan man sige. Men samtidig så kan man sige, så er vi jo, man kan sige, vi er vant til det der med at skulle holde, altså at skulle være søskende uden at, altså det er ikke kun det, at vi bor sammen og er en del af den samme familie, der gør, at vi er søskende. Det er også det, at vi selv gør noget for at være søskende, kan man sige. Jeg vil stadig gerne se jer. Mange tak. Jeg vil stadig lige gerne mod se jer. en. Ja, det var den forventning. Ja, præcis. Jeg kan godt mærke det på dig. Ja, jeg står bare så mange tak. Nej, hørte du, hvad jeg sagde? Tak, og jeg vil også gerne se dig.